Dad, søde, ikke lege med maden. Gælder også dig, mor. Du, mor, du ved ikke tilfældigvis, om der er et eller andet sted, hvor jeg kan få et rigtigt træ? Ted, vi har allerede træ. Det er den sidste nye model. Ja, jeg mener, et rigtigt et. Der vokser altså op af jorden, eller hvad vi nu har. Du ved, sådan et rigtigt træ. Mener du det? Vil du hellere have en beskidt, væmmelig klump træ, der bare rager op af jorden, som gør, jeg ved ikke engang, hvad det gør? Hvad er formålet med det? Se, hvad vi har her. Det er et e-o-matic. Det eneste træ med fjernbetjening. Sommer, efterår, vinter og disco. Mor. Kom nu, Ted. Kom ud i det dans med træet. Det er ondt, mor. Nej, stop. Så, ja, altså, lad os bare sige, at jeg mangler et træ. Hvor går jeg hen? Hvad skal jeg gøre? Ved du så hvad? Så skal du finde Wonslon. Find hvad? Mor, det er ikke et godt tidspunkt til en af dine, du ved, magiske fabler, okay? Det er sandt. Det havde jeg glemt. Jeg er gammel. Jeg kan ikke engang huske at sætte mine tænder i. Hallo? Det var ikke det, jeg mente. Det er rigtigt. Jeg har glemt mine tænder. Vil du være en engel og hente dem til mig? Ja, mor. Okay, hør så her. Wonslon er den mand, der ved, hvad der skete med træerne. Og vil du have et, er du nødt til at finde ham. Wonslon? Mhm, okay. Mormor, er det nu noget, der findes, det vi taler om nu? Han findes, skam. Jamen, hvor kan jeg finde ham? Langt uden for byen, hvor græsset er dødt, og vinden lugter sløjt og syrligt og forknyt. Hvor kun krager og skræppen høres, ingen fugle piper sødt. Stop det der! Det er det sted, hvor Wonslon bor. Vent, sagde du uden for byen? Hey! Folk plejede at sige, at hvis man gav ham 15 cent, et søm med fejl, og huset fra en tip-tip-tip-oldefars negl, så ville han fortælle en alt.